Her er fire nyvalgte folketingsmedlemmer. Det er det, jeg mener er forkert. Vi har valgt dem ind i Folketinget. De er vores stemme, når der skal vedtages love om miljø, kriminalitet, integration og meget andet. Jeg både løfter alle de ting, jeg selv synes er vigtige, ja, og alle dem, du synes er vigtige. En er født ind i politik. Hvordan finder man sin egen vej? Det, jeg gerne vil være min egen Auken, det er jo at finde ud af at gøre tingene på min måde. Men det er ikke urimeligt at kræve så meget natur. Vi får lavet en ordentlig lovgivning. Jeg skal stemme. Måske. Jeg ved det ikke. Andre skal lære det hele fra bunden. Hvordan takler man presset fra sig selv og andre? Jeg ligger nogle gange og skærer tænder om natten. Mit mål det var, hvis jeg kan hjælpe 2-3 kvinder. Hvad betyder det at være nydansk kvinde i politik? Jeg har aldrig rigtig forstået, hvad det betyder at være en med en muslimsk baggrund. Er man så ikke noget andet ud over det? Og jeg tror, det er sådan de der forskellige kasser, man bliver puttet i, der har egentlig provokeret mig allermest. Hvordan er det gået? Hold da op. Og hvordan forener man karrieren med familielivet? Der er brug for en to steder altid. Man føler aldrig, at man er færdig med sit arbejde, når man tager hjem. Velkommen til Borgen af en nyskabende tv-fortælling i 6 afsnit. Følg de fire unge folketingspolitikere her på DK4.